Det er tirsdag den 30. juni, og jeg står på Faldsled Camping, fordi der er warm-up camp i forbindelse med Fjällräven Classic 2026. Og der er godt gang i den her bagved, fordi der er både live musik og foodbar og det hele, og god stemning. Så det skal nok blive en god aften her på Faldsled Camping. Der er masser af stemning og glade mennesker, og der er mange, der er klar, så der er mange, der er spændt på dagen i morgen. Så i morgen der skal vi starte klokken 9 hen fra marinaen, og så ud og gå 3 dage, 72 km, og så ende over på den anden side af Svendborg ved Bjørnemose Gods. Så det skal nok gå hen og blive en god og sej tur med masser af oplevelser på bagsmækken, når man kommer hjem. Så jeg ser frem til det. Vi ses i morgen. Hej! Kiss my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town, dirty old town, dirty old town. Så står jeg lige her med Mik og Søren fra Fjällräven Classic, og hvad har I af bedste råd til vandrerne i morgen? Jeg vil sige, hold det gode humør og drikke rigeligt med væske. Rigeligt med væske. Ja. Og hvad siger du? Jamen, så gælder det også om at have den rigtige påklædning på. Ja. Vi oplever nogle gange, at folk egentlig ikke engang har en skaljagt med. Det kan jo være, det begynder at regne. Ja. Så det rigtige udstyr, det er også vigtigt for at få nogle gode dage ude på turen. Så påklædning og væske, det er de absolut 2 bedste råd. Og indstille rygsækken helt korrekt. Ja, det er også vigtigt, for ellers så bliver man hurtigt skæv i ryggen, hvis det er den ikke. Så fantastisk. Jeg vil sige tak for rådene. God tur. Jo, tak. Hej. Jeg står her med Thea og Lisbeth, og de har en geopark, de gerne vil fortælle lidt om. Så hvad har I at byde ind med, hvis vi ser de næste par dage? Ja, det som er lidt specielt ved det område, vi skal ud og vandre i de næste par dage, det er, at det er et af verdens største oversvømmede istidslandskaber. Okay. Så en af de største geosejler, den er geopark. Det er jo faktisk en lille øhavet. Fordi det viser noget om, hvordan gennem istiden, at iskapper og isgletsjer har skuret frem og tilbage over landskabet og skabt markerne og skabt ådage og så videre med smeltevandskabet. Det er lidt sjovt, at man kan faktisk se, hvordan under den sidste istid, der var ligesom 2 tunger af iskapper, som gik hver sin vej rundt og begyndte at blive til flyryg. Og da isen så smeltede, og det gjorde den meget, meget hurtigt, det gjorde den faktisk over 2 generationer. Folk boede jo herude, hvor der var land, og hele tiden stod deres boplads. Men da vandet så kom, da isen rigtig smeltede, så er isen jo allerede skabt nogle, hvad skal man sige, nogle her, som så blev til Storebælt og Lillebælt. Fantastisk. Så det har været nogle store kræfter, der har været på spil her. Det har været nogle enorme kræfter, ja. Og også oversvømmelserne, der er kommet efterfølgende på grund af issmeltning og sådan noget. Så og man kan jo sige bare det, for jeg synes, det er lidt sjovt at snakke om klimaændringer, som vi snakker meget om også. Dengang var de bare naturskabte. Men når sådan et landskab bliver oversvømmet gennem få generationer, det sker jo lidt under sovflod, og sådan i dag, så er det bare en anden årsag. Det går bare lidt langsommere, men de kommer. Så hvad har vi ellers at byde på? Nogle tilværende her, eller hvad? Men ellers så, det man jo noget, det man kan se, det er jo de her redskaber, som det er jo det, vi finder her. Redskaber, som det er flintøkser og sådan noget, kan jeg se. Og en hammer, ja. Afslag, man kan finde ned til stranden. Okay, hvad har det været brugt til? Jamen det her, det har simpelthen været, når man har lavet Nå, så er det afslag fra det? Så er det afslag. Okay. Dem kan man finde ned på stranden. Og det er jo det her med, at man finder dem på stranden.
de bopladserne Har ligget sådan lige ude et par hundrede meter ude, og så? ligget herude, og så er de blevet oversvømmet bopladserne. Nå. Så når man går langs med vandet, så kan man være heldig at finde de her. Den her, den er slidt. Ja, Dem men... her, de er jo fundet på marker, Ja. og de er jo ikke slidt. Nej, ikke på samme måde, fordi vandet ligger og skurt. Nå. Det er, at vi finder, Og det her, det er hvad? Er det ikke... det er bare flintesten. Det er bare flintesten. Okay. Det her, det er Vellebys, eller hvad det er? Det er vel. Ja. Det kan nok sætte det med. Ja, dem finder vi også mange af. Okay. Og det er jo 10-armet blæksprutte, der har svømmet afsted. Okay. Så det er jo baggrunden for 10-armet. Fantastisk. Ja. Men også masser af søpilsvin. Okay, så der er mulighed for masser af spændende ting undervejs. Masser af spændende ting. Men fantastisk. Jamen, tak for snakken, og så håber jeg på, at der er nogen, der bliver interesseret til næste år. Okay. Tak. Yeah, you are from where? I'm from southwest England. Southwest England. Yeah, I come from the Devon, Dorset, Somerset border. Okay, Right, which is I'm now living near Bristol. okay. So have you been here many times? This is my third time. Third time, okay. And what's good about coming back here? People, What? people, The people. who you meet, Yes. and how it feels to the people Yeah. like that. I've made lots of friends over the years. Okay, that's nice to hear. Yeah. So, what's your best advice for other hikers? The best advice is to not rush. Not rush. Yeah, that's all a mistake we have tried. Done that. Yeah, done that, been there, and so on. First year on some duck boarding, Yeah. I stepped on a piece what was rotten, Oh, straight through and done my knee in. okay. I have heard the first stage here is the hardest. Is that right? Well, I've always had trouble with the second day. Okay, you have the most trouble on the second day. Okay, I spoke to one earlier, and he said that he was really struggling the first stage here for last year and the year before. So he was really concerned about this year. So, but nice to hear that not very It's got a few hills, a little bit. Okay. But the one I find the worst is when you're walking along the beach. Oh yeah, that's hard. In the sand and the stones and Because you're not on stones, you're walking on seaweed. yeah, also that, yeah. Duck boards, Yeah. and at the end of it, the last bit before you go to the first of that day, where you stop and stop for Yeah, for rest. your rest. Yeah. You've got to go down the steps and you've got to hop over rocks with the tide in. Okay. Yeah, that's hard, I think. That is very hard. Okay. Well, thank you for talking to you. But that one, I've seen a lot of people get wet. Okay, yeah, that's okay. I will think of that when I come there. Okay. Thank you for it. Yeah. Okay. Okay, ready for countdown? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Det sagde du også hende der. Ej, I har alle. Du skal ikke skubbe det, var. Det gider jeg ikke. Ikke allerede. Det er lidt tidligere at sidde op. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Have a nice trip, everybody. Det var starten her på Fjällräven Classic 2026, og nu må vi se, hvordan det går, men jeg glæder mig helt vildt, så vi ses derude på stien. Hej! Ja, næsten sådan 2 kilometer før man når dagens midtpunkt, hvor vi kan have en lidt større pause og få lidt at spise, så står man lige pludselig her ved Trebjerg, som er det 3. højeste punkt på Fyn. Og man skal lige sådan rundt om et hjørne og så ind i en lille kvægfold og så op på højen. Så den viser jeg lige nu her, hvordan man let kan overse den, fordi der står sådan et fint skilt her på hjørnet, og jeg viser lige her. Det er her. Se. Og
Så hvis man lige går rundt her, så kan man lige gå ind her. Ja, og så lige heroppe, der ligger der sådan en fin høj hop. Noget spektakulært syn her, hele vejen rundt i horisonten, ud over Helgenes Bugt. Fantastisk. Det er i hvert fald noget, man ikke må snyde sig selv for, når man nu går hernede på Sydfyn igennem de fynske alper. Det må man bare sige. Og den ene herregård efter den anden afløser et rigtigt herregårdslandskab. Så ja, kom endelig op på Trailerbjerg for at få den her fantastiske udsigt. Så er vi snart ved at være fremme ved checkpointen her midtvejs. Og indtil videre så har det været en fantastisk tur. Men jeg kan også godt mærke mine ben. For det er længe siden, at jeg har været ude og sådan for alvor gå langt. Så det er tiltrængende en pause. Og lige nu der siger uret 12,8 km plus minus det løse. Og 3 timer og 46 minutter. Så her om 2-3 minutter så havner jeg nede i campen, hvor der jeg skal have et godt langt hvil og noget drikke ikke mindst, fordi det er eddermame varmt i vejret i dag og høj fugtighed. Så man løber godt nok hurtigt tør for væske, hvis man ikke tænker sig om. Så det kan jeg anbefale mest af alt, at få væske med på turen. Rigeligt med væske, fordi det er nok det, der er det sværeste, i hvert fald specielt her på første del af etappen. Nu må vi se, hvordan det bliver på den anden halvdel, men som jeg forstår det, så er det ikke meget anderledes. Så, men ja, sådan er det. Og nu får jeg lige lov til at se med her, når jeg bevæger mig hernede, så I kan se, hvordan campen ser ud. Der er godt nok mange mennesker her. Det er jo helt fantastisk. Så ja, jeg vil se, om jeg ikke kan få noget at drikke, og så ses vi lidt senere. Hej. Det er med Brejneland, det her. Vi står jo på begge sider i hovedhøjde. Må man sige er imponerende. Så det er faktisk meget sjovt at gå imellem. Så det er ikke hver dag, man lige ser sådan en sti med brænder på begge sider i næsten 2 meters højde. Så fantastisk.
en fantastisk Ådal. Vi kommer henover her med bro og det hele, så det er ikke fordi der er så meget vand i åen, men der er der et par vandpytter, specielt heromme på den side her. Men så er det der vist også det. Den kunne godt trænge til et regnskyld. Så det der tordenvejr der, hvis det nu leverer noget vand, så kunne det være, der kom lidt gennemløb på åen her. Men lige nu der har det tordnet i cirka 20 minutter, måske en halv time. Og der er ikke kommet så meget som 4 dråber. Nu kommer regnen, ser det ud til. Fantastisk. Men så kan jeg stå her under træerne og kigge ud over en fantastisk udsigt, mens vi lige får renset luften. Det er jo imponerende syn, det her. Fantastisk. Det her Sydhavsøernes sti, det kan virkelig noget. Det må jeg sige.
Ved du, hvad den hedder, den her mark? Lerbjerg. Hvad hedder så den tidligere? Det ved jeg faktisk ikke. Ja. Den her, det er Lerbjerg. Nå, ja, så er det. Ja. Så... Nå, nej, den hed Trebjerg, tror jeg nok, den hed tidligere. Ja, nej, det tror jeg, den gør. Men Lerbjerg. Ja, det er det højeste punkt, jo. Ja. 126 meter. Det er lige nøjagtigt. Så... Det er noget, han tog at begive jer ud på, var. Det må jeg sige. Så det er i hvert fald hårdt. Ja, så er det op, Ja. Ja. Men omvendt, så kan det noget. Ja, Ja, det kan. men det er første dag af 3 eller Ja, det er det. Så det er det. Så. vi har gået, der vi skal gå i morgen. Ja. Det har vi gået nu her i dag. Ja. Kom hertil. Det er sådan en orddag. Ja. Den her, den tror jeg nok, jeg så på et kort svis ved et eller andet der. Det hedder Vesterskærning. Ja, okay. Og så er det en årdal der. Ja. Ja. Der vil jeg bare sige, der det er en fin tur, men nu er I mange mennesker. Ja. Men det vi gik den her i dag, der var græsset ikke trampet ned. Nej, men det bliver det i morgen. Det bliver det nu. Så hvis jeg er gået 140 dage, så er det trampet ned. Ja, det er det. Så har vi har gået mere end 140 her i dag. Jeg hørte dejligt, at vi var 918 på over 2 dage, så vi er 450 plus hver dag. Så vi er nogle stykker, der kommer igennem. Ja, så er jeg fint trampet. Det tænker jeg. Så jo. Men det er godt nok, ja det er. Så. Det er mest bakket det i dag. Ja, det er Mest bakket. ikke på samme måde, det er jeg godt klar over, så det er fint nok, ja det er. Det der årdal, det er så udfordrende. Det der gå hen nogle brædder, og det er muligt. Nå, jamen det er fint. Det er sådan noget, vi godt kan lide som vandrer jo. så det er fantastisk, ja det er. Så jamen, tak for det. Så. Jeg har gået hele stien for 7 år siden. Nå, ja. Altså, fantastisk. Ja, det er det. Alle 220 kilometer, okay. Både er jo langt. Ja. Men vi gik ikke ligesom jer. Nej. Fordi at vi havde en base, og så gik vi en strækning, og så kørte vi tilbage over, og så gik vi en strækning igen. Ja, okay. Så vi bare kun vores regntøj og madpakke. Ja, men det er også meget fint. Jeg kan ikke bære så meget. Nej. Det er også noget, man bliver påvirket af, jo længere man kommer op i alder, må jeg indrømme. Jeg kan godt mærke det efterhånden, så... Men det er fint nok, ja det. Så... Jeg har prøvet at gå på Hærvejen for 10 år siden, hvor jeg gik nogle dage der. Og der havde jeg det hele med, så jeg går oven af det. Og den første dag, da jeg tog rygsækken af, der var ligesom, jeg fløj. Ja. Jamen, jeg har lige stået hernede og skulle lade vandet, og det var sådan, what? Ja. Så, men ja, det er rigtigt, så. Men det er fantastisk, ja, der. Så, ja. Jamen, der er også udsigt ud over vandet. Hold op. Nå, det er ikke så trængt. Så, nå. Ja. Men tilbage til bestemt? Ja, vi skal være fremme klokken 7. Og jeg har vel 5,5-6 kilometer, så. Ja, så det er ved at være. Så jeg skal til at videre. Så, jamen, jo, tak. Tak.
Tak. Ja, fantastisk. Og en high five. Yes. Skide Og så lige en... Ja. Ja, og endda inden for tiden, kan jeg se. Ja. Det er jo fantastisk. Det er jeg også. Ja, så skal jeg bare lige ind og have stemplet mit pas et eller andet sted herinde. Så nu vil vi se, om jeg kan finde det. Hold da op. Thank you.